Hvad så alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag laver vi 5 interne typer på Freakyvel part 2. Husk at like og subscribe og nyd videoen. Hvorfor står du og kigger ind i ruden der? Smut din tøse dreng. Okay, hvad siger du? Du er en tøse dreng. Smut med dig. Du har ikke set noget. Brian S, okay? Åh, nu kommer han tilbage. Cheater. Stop med at cheat. Du rammer 3 gange på samme tid. Det er ikke muligt, din cheater. Cheater ikke. Slå den hack af. Så fucking cheater. Ej, jeg er fandme ikke cheater, mand. Jeg er bare god. Bjælleklang, bjælleklang over mig. Jeg reporter dig til Lady Mutt for at synge. Må jeg da ikke synge? Nej, det har jeg lige bestemt. Nå, okay. Er vi ikke enige om, at det er godt musik? Ad, dit skin er klamt. Hvorfor det? Fordi det er grønt. Fucking racist, du er seriøst. Hvorfor det? Ja, yeah, holy shit, alligevel. Du er seriøst en kæmpe racist. Yeah. Ja, hvorfor er jeg racist? Bare fordi han er racist, ham der. Jeg sagde bare, fordi du er grøn. Hvad? Jeg er ikke racist. Jeg sagde bare, fordi du var grøn. Du er racist. Hvad? Nej. Jeg er ikke racist. Jeg er ikke racist. Jo, du er. Jeg er ikke racist. Så kom ud. Nej. Jeg er ikke racist. Jeg er ikke racist, nemlig. Raider her. Nå. Hallo? Ja, hallo? Hej. Var det dig, jeg skulle trade med? Ja, det er mig. Luk mig ind. Er det dig, der hedder Fobi? Ja, det er mig. Har du brød med? Ja, jeg har brød. Drop det lige til mig. Okay. Bare drop det der sted, jeg henter det. Snak til fat i det. Jeg tager lige... Hvis du sælger mig her, så kan jeg godt måske lige tage fat i det her. Tak. Jeg henter lige diamonden. Ja. Skæmmer ham. Vi skæmmer ham. Ja, jeg er tilbage. Det var 17 okay. Stykker diamond, I går. Ja, det var det. Var det. Jeg skal altså videre nu. Nej, du skal give mig diamondsene. Nej, du er altså skammet nu. Det var aftalt. Nej. Jeg er skammet, når vi ses. Giv mig den. Godt, hej. Giv mig det. Ja, vi ses. Nej. Fuck, hvor var han nemt at skamme, altså. Det var godt nok nemt. Ej, man skal aldrig gå ind til nogens... Hvad det hedder, det stille. Jeg skal altid gøre det i spawn eller sådan noget. Nå. Hvad? Der er en, der gik ind i mit hus. Hvad? Laver du inde i mit hus? Er du indbrudstyv eller sådan noget? Hvad? Okay, rolig! Vi kan snakke om det her. Kan du lave en eller anden jyde? Au! Hvorfor slår du mig? Fordi du er dårlig. Jeg er bedre end dig. Nej, du er, så kom ud og slås. Jamen, jeg har ikke lige tid lige nu. Nej, jeg har ikke tid lige nu. Nå, men det er for... Ja, jeg er bedre end dig. Jeg er meget bedre end dig. Det er fordi, du er dårlig. Så kom. Nej, men jeg har ikke tid til. Du er bare dårlig. Kom. Nej, men du er bare... Du er bare dårlig. Ja, men du er bare dårlig. Jeg snakker lige. Du er bare dårlig.
Jo, du er bare dårlig. Jamen, så kom og se. Nej, du er dårlig. Nej. Jo, du sidder nok også og hacker. Ja, okay. Jeg sidder og hacker. Ja. Kom nu. Prøv at se. Ja, se, du sidder og bruger hack. Det så jeg godt, det der. Det gør jeg ikke. Jo, det gør jeg. Ja. Jeg så godt, du bruger hack der. Hallo. Nej, jeg tør. Jo, jeg er bedre end dig. Han er racist. Nej, så kom. Hvis du er bedre end mig, så kom. Han er racist. Nej, jeg skal altså videre. Nu vi ses, I går. Have a great day. Det sender jeg faktisk ikke bedre end ham. Jeg tror bare, at jeg bare går videre som ingenting. Der er alligevel ingen, der har opdaget det. Jeg løber tilbage til basen. Oh shit.